Hej folks, så er jeg sgu tilbage igen. Så nemt slipper jeg heller ikke. I sidste uge, tror jeg det var, der lavede jeg en lille film, hvordan man rebuilder de her subtank coils her. Øh, anyway, øh, den varede, hvad var den? Ja, 28 minutter eller sådan noget, det er også lige meget. Den var rimelig lang i hvert fald, det gik rimelig meget i detaljer. Jeg har lovet at lave en, der er kortere. Det er simpelthen for dem, som har prøvet det før, eller i hvert fald har prøvet at lave en coil før, ikke? Jeg går ikke så meget i detaljer, som jeg gjorde i den anden. Så nu prøver vi at lave en, der er lidt kortere. Så skal vi ikke bare springe på bord og få gang i det? Det tror jeg nok, vi skal. Vi ses dernede. Så er vi kommet ned på bordet. Det er den her, det drejer sig om. Kanger subtank coilsen. Som jeg har foreslået rigtig mange, så tager og bruger det her hul op til 4 mm. Ja, det må jeg jo selv om. Det er min erfaring, det duer altså bare. Bruger det op til 4 mm, fordi så får jeg altså bare lidt mere juice ind i banditten her. Som I kan se, så er den tom. Og jeg har lige brugt den op. Det synes jeg, det er der ingen grund til at vise. Vi tager simpelthen bare metalbord, fyrer igennem. Sørg nu for lige at spænde den fast. Men lad os kigge på det. Start selvfølgelig med at tage bunden af her. Vi tager den her delring ud. Den fløj så lige en tur. Og så plejer jeg, og det behøves ikke, I kan også godt sætte køjen i bunden, men jeg plejer simpelthen lige at tage en tang og sætte på. Og så lige tage en tang mere, som vi sætter på her. Og så kan I nemlig lige bryde toppen af, den er nemlig bare presset fast. Så det gør vi lige stille og roligt. Så lægger vi den der. Så har vi et stykke helt tom base, eller hvad man kalder det. Vi laver en coil på, jeg vil gerne ramme de der 1,2 ohm. Så vi laver, jeg tænker at vi tager 8 reps med 0,40 kantaltråd. Og det skulle give de der 1,2 ohm. Så lad os gøre det. Det jeg bruger til det, det er ganske almindelig 3 mm bord. Så lad os tage 8 viklinger. Det er helt tætte viklinger. Jeg synes det giver mest smag. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 og 8. Det kan sgu egentlig godt være, der er 9 her. Det er ikke så vigtigt. Ikke når vi er deroppe af. Så klipper jeg sådan lige her. Så har vi den her, vi lige skal arbejde lidt med. Der var ikke meget for fokus, var. Ja. Og som I kan se, så er de ikke helt trykket sammen. Men det betyder ikke så meget, fordi at vi giver den noget varme og klemmer den lidt. Det der er vigtigt, det er at de to ben I har her, dem klemmer I lidt. Dem klemmer I lige lidt på begge sider her. Simpelthen for at være sikker på, at de ikke rammer siden på basen her, ned i den tynde del. Fordi så kortslutter det, og så vil jeres mod
skrive check atomizer. Selvfølgelig hvis det er et variable volt med display og hele svineriet. Hvis det ikke det er, så er det noget lort. Hvis det er et mekanisk mod, fordi at så kortslutter lortet bare. Så det vi gør nu, nu tager vi simpelthen bare vores tomme base her og fører den her ned igennem. Sådan der. Og jeg ved ikke om I kan se det, det kan I sgu nok ikke. Men den sidder lige der. Og så tager jeg simpelthen det bord, eller hvad I nu bruger, på de 3 mm, og fanger køjlen herinde i midten. Nu kommer jeg selvfølgelig lige skævt på. Sådan. Se. Så sidder den der og hygger sig stille og roligt. Yes. Så er der styr på den. Så tager I simpelthen bare. Nu røg den selvfølgelig af helvede til den der hvide en. Jeg har heldigvis en ekstra en til at lægge lige her ved siden af. Så tager vi den hvide delring her, gummiring, eller hvad I vil kalde den. Så sætter vi simpelthen over den ene af benene, sådan så den kører ind igennem midten. Sådan der. Og det andet ben her, sørg for, at I kan godt se, at der er en slids i selve basen, eller hvad man siger. Hvis den er skadefokuseret, så kunne I i hvert fald. Nå, men der er en slids i basen her, hvor jeg simpelthen bukker den ned. Der kan I se den. Og der bukker jeg simpelthen det her ben ned, så det sidder dernede. Og så trykker vi jo simpelthen bare delringen her ned. Sådan. Fornemt. Det sidste ben, som stikker op i centret her, det trykker vi bare modsat vej af det andet ben. Sådan. Så tager vi bundproppen her. Sådan. Det der så er vigtigt, nu, det er at I sørger for at klippe det overskydende af tråden så tæt som overhovedet muligt på begge sider, så der ikke er noget der kan gå ned og kortslutte, når jeg sætter det ned i selve bunden eller basen til tanken, ikke? Sådan. Så er den sådan set som den skal være. Køjlen så er det stadigvæk fint. Den skal lige lidt over til den ene side. Og det gør vi nemt. Vi lige at tage en skruetrækker, pincet eller hvad I nu har. Og skubber lige lidt over i midten. Og så tager jeg den her ud. Prøv vent. Vi venter lige med at tage den ud. Nej, jeg mumler nu. Vi tager den her ud. Så sætter jeg ned i jeres base. Den har jeg så allerede sat på bunden af tanken, eller hvad man kalder den, ikke? Den har jeg sat på min IPV Mini. Og der sætter jeg den her i. Sådan. Og nu sidder den her ikke helt, I kan også se. Den har flyttet sig en smule. Den sidder lidt over ved den ene side. Sådan retter vi simpelthen bare lige ved at
i at tage mit lille pincet her, og sætte den i midten. Så prøver vi at trykke. Og det er meget vigtigt, at I ikke bare giver den fuld klem, og I må ikke give andet end små tryk, når I gør det her, fordi de små delrings og sådan noget, vi lige har fat i, og insulator og sådan noget, de gør til skade, hvis de får for meget varme. Så det vi gør nu, der er vi punkter om bare lidt, og så klemmer vi den. Fuldstændig som hvis de laver en hvilken som helst anden køjle. Og det gør vi indtil der ikke er nogen black spots. Altså der skal ikke være nogen af vendingerne, eller viklingerne, der er sort. Jeg tror faktisk vi vil være der. Det ser meget fornuftigt ud, synes jeg. Lad os lige se på IPV, hvad den siger den her. Den siger 1,3. 1,3 ohm. Så det vi gør nu, og stiller jeg lige skarpt på den her. Sådan. Så det vi gør nu, det er at vi tager vores watt. Og kører igennem. I det her tilfælde der er det Rayon watt. Rayon. Eller hvordan I vil udtale det. Det trækker vi igennem. Og det skal se løst under at være løst. Altså det skal ikke være sådan at hele køjen rykker sig til siden, når der er I sætter ind. Så jeg tror bare vi siger det der. Så tager vi vores saks. Så klipper vi den på den ene side. Det jeg synes er bedst, da jeg lige trækker den lidt ind, så den næsten er leveleret, eller er plan med. Og klipper vi herover, helt tæt. Sådan. Og vi tager lige det sidste her. Jeg ved godt, at i mange andre videoer, også i Rip Trippers video, fortæller han, at man lige skal klippe en 2-3 mm udenfor. Der er jeg sgu ikke helt enig. Det må jeg indrømme. Men sådan her. Det synes jeg er perfekt. Her har I mine øjne et stykke perfekt færdigt coil på 1,3 ohm. Jeg ved ikke om I kan fornemme, at man faktisk man næsten kan se kanten. Ja, nå. Anyway, lad os få toppen på igen. Og det gør vi simpelthen bare ved lige at give den et lille hak her. Sådan. Så den får lige et lille hak mere. Men lad os prøve lige at give den lidt sovs. Det skal I altid gøre. Altid give den lidt før I begynder at... Ja, det var faktisk også nemmere, at jeg gjort det før. Men I giver den lidt på hver side af vattet her. Og så giver den lige en dråbe eller to herinde i midten. Sådan.
Simpelthen for ikke at, altså også for at det skal gå hurtigere, når jeg skal starte svinet op. Men det kører, som I nok kan se og høre. Fik jeg lige svinet lidt her. Så er jeg jo kun tilbage lige at fylde i tanken. Vi tager lige den hurtige måde. Sådan. Så er det bare på med svinet. Så. Og det lyder til, at der er gang i den. Så lad os mødes på bordet til lidt FaceTime. FaceTime. Som I kan se, du er en fantastisk. Jeg kan kun sige, prøv at gøre det sådan her. Bor de 4 mm huller der. Du får så meget med juice ind, og du floater ikke. Jeg sørger for at sætte din hvert ordentligt, gør sådan som jeg har gjort. Så jeg garanterer dig for, at du får en rigtig lækker oplevelse, både dampmæssigt og smagsmæssigt. Det er altså noget, dur det her. Men lad os da lige prøve at tage et lille trut her. Det var som sagt en 1,3 ohms coil med 0,40 mm kantaltråd. Og jeg prøver da lige at få den af på 25 watt. Ja, rørringen, det har sgu aldrig rigtig været min stærke side, men jeg kan sgu ikke lade være. Jeg lærer nok aldrig. Det gør jeg sgu ikke. Masser af damp, som I kan se. Masser af smag. Fantastisk smag. Så lad os springe ud i det. Det her, det var 25 watt, ikke? Vi kører sgu bare op på 30. Den kan jo desværre ikke mere, den her mini her, men jeg kan lige prøve at fyre den over på min IPv3. Masser af damp. Skal siges, det her det er en 50-50 blanding. Når du har boret hullerne op til 4 mm, så kan du godt køre en 70-80 VG. Stadigvæk uden at få et dry hit. Lige præcis derfor gør det. Jeg kører normalt tung VG-væsker. Selvfølgelig glemmer jeg at tage lyden fra min telefon. Nå. Men det var 30 watt. Og lad os da prøve at sætte tanken over på min IPv3. Bare lige for at skrue den lidt højere op. Bare lige for sjov ballade. De her coils her. Og med 4 mm huller. Så plejer den nok at kunne klare lidt mere. Og den står på 70 watt. Det er måske lige overkill, tror jeg. Men lad os tage 35 watt. Jeg har fuld open airflow. Stadigvæk fantastisk. Super lækker smag. Super lækker smag. Ikke et eneste dry head. På 35 watt. Vi prøver at køre den op til 40 watt. Hvis de ellers skulle se det.
der begynder at blive lidt tør i det. Ikke dry hit, men det bliver tør. Det er jo også det er sådan 1,3 ohms. Så 40 watt, det er ganske flot. Men jeg plejer, når jeg kører de der 1,23 stykker, så plejer jeg at lægge på omkring de der 25, mellem 25 og 30 watt. Der synes jeg får den mest intense smag. Og stadigvæk super lækker damp. Det er 28 watt. Så jeg har sådan set ikke så meget mere at sige, end til jer, der ikke allerede har gjort det, til at gøre det her. Jeg køber aldrig nogensinde færdige køjles mere til Kangasoo tank, for jeg synes det her, det fungerer meget bedre. Har du, altså du har jo 2 standard køjles med i kassen. Lad være med at smide dem ud. Brug de huller op til 4 mm, for det er ganske simpelt at lave det bælte, som jeg lige har lavet, så garanterer jeg, at du får en super lækker smag. Sørg for ikke at putte for meget vand i, men heller ikke for lidt. Det er en hårfin grænse, men det er sgu ikke så svært. Så spring ud i det, og håber I kan bruge videoen. Hvad I lige kan se, så er den cirka næsten blevet 10 minutter kortere, så ja. Op med dampen.